hestekraven, sjælskraven og drengekraven, at vi snart ikke troede, at der eksiformer, men også det der var forskellen mellem partimedlem og vælgernes størst landet og i de små bøger. Møderne ventes at ville give aftryk før dybtgående divergenser ventes. Dommerne, det giver at være husejer, have patienter og den ægte. Og så der er et, der er helt klippet op her, så det simpelthen er, det kan jeg simpelthen ikke læse. Altså, jeg helst ikke giver op. Så der er en rigtig fin lille en her også, der hedder fetishist. Og der kan I se, der står love i midten, men hvis man så udtaler det med et G og det S, der står på hver sin side, der står det loves. Så det er altså en, der er glad ved handsker. Og så er der en, der hedder autonomous change. Det lyder ballet, brud, bær, fed, føl, gal, helt, hør, korset, kost, legende, lod, lød, pil, skørt, tal. Så er der en på den anden bed, der hedder den lille volapyk. Nu vi har været igennem den store. Du linker, pys, min, hvor er du, dig, liv, liv, dig, liv, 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 tæthed, transparens.